godt nok, den der halve flaske vand, inden vi blev ind. Ja. Thank you.
Thank you.
Og vi fulgte den der alfa. Vi fulgte med alfa. Fandens også. Så vi skal hjem og skifte motor. Jeg mistede kraft, helt min kraft. Lige pludselig, da jeg begyndte med det der, så havde jeg ingen motorpower tilbage. Der er slet ingen tvivl om, at den motor den er færdig. Satans også!
I lå kraft nede med til at tage en førsteplads. Jeg havde overhældt ham, hvis vi har fortsat. Der kunne vi altid bare se, hvis vi har fundet. Ja, vi bare ikke køre videre, fordi den brækker sig til sidst. Ja, hvis der er noget, Så jeg, dengang jeg kunne høre det med det samme, ikke? Og jeg prøvede at give en gas ud der en kort lang tid. Og der kunne jeg mærke, at der var ingen power ind, så vidste jeg godt, at så er der ikke andet for den, så må jeg køre ind. Jo. Ja. Så. Det var fandme med ærgerligt. Jeg hentede ham. Hver omgang, der kom jeg tættere på ham. Satan, så også mig. Ej, det er ærgerligt. Altså, skal I slippe med 500, eller skal det koste 1000 kroner? Hvad mener du? Det kan vi have, det koste 1000 kroner. Det fik vi kraftedeme med at vide til før med, at vi måtte. Nu holder du. Vi fik lige en bøge i går. Nej! Det fik vi fandme at vide, at vi godt måtte. Det er rigtigt. Men hvis jeg går op i indforretning, så koster det 2.000 kroner. Det er jo indforretning, går op, og det gør vi. Så skal han kraftedme ekstra og sige, det pisse der til før med. Nej. Hvis jeg siger, at vi har mistet op, så i dag, hvis vi kører gerne, så holder vi her nede i hjørnet, her nede i hjørnet på færd, så vil vi se i bilen, og så er jeg ryd. Ja. Jamen han sagde det til førermødet, er vi enige om det? Det er rigtigt. Han sagde det til førermødet. Det gjorde det. Jamen så det betaler jeg ikke det der. Altså så kommer vi aldrig mere at køre deres forbandede lorteløb. Det gør jeg heller ikke alligevel, jeg er ligeglad. Jeg har smadret plejelejen, vi kommer ikke ud at køre mere. Jeg skal sgu da ikke ligge og køre rundt der, og så risikere brækken rundt over det hele. Vi er jo blandt foran, så det var tale i går. Så i stedet for at sige, at det kører helt ikke pitten. Det vil vi ikke. Jamen pitten, er det her ikke pitten? Så må de da informere os lidt mere om det. Vi er offline her. Bare roligt, hvis der er nogen, der kommer, så... Er der nogen, der sætter sol på, så får du ikke ud. Nej, jeg betaler det ikke. Det er udstændig sindssygt. Jeg betaler det ikke, jeg er ligeglad. Altså... Sig vel her, jeg skal køre derhen bilen, jeg kan køre længere. Det er ligegyldigt. Så må du blive noget. Jeg troede, det her, det var... Det er det ikke. Bare så, du lige forberedt. Ja. Jeg troede det her det var pitten. Ja, altså det er ikke der. Ja, det er ikke pitten. Den er helt ikke den der. Det er der hvor du kører rundt hen på indre randtiden, vi hopper af på stormen. Jamen jeg kan ikke forstå det. Ja, det er ærgerligt. Det er sygt. Jamen jeg betaler ikke. Altså så kommer man bare aldrig mere. Nej. Det er ligeglad med. Ja. Han sagde jo, vi må køre ud her, hvis bilen ikke kunne mere. Er vi ikke enige om, at tage det til før med? Det var så. Ja, I faktisk turde lige 10 går om. Ja. Sløjfe, de også vil starte med jer. Nå. Det kan også gå i 1000 kroner, så kan vi lige starte med jer. Nå. Men I er rigtig frit. Hvad er det for noget pis, man ikke må køre herud og holde, når vi går i stykker? Det er jo ikke. Det står også i de stavnsregler. Nå, jamen jeg vidste ikke, hvor pit den var hen. Nej. Det har jeg ikke. Jeg troede faktisk, det var her. Ja, det er det. Nå. Så må de give en bedre på 1000 kroner, jeg betaler det. Jeg er ligeglad. Altså, det er jo urimeligt. Det er helt fuldstændig urimeligt. Nå. Der er nogen, der ikke jeg synes, det er lige sjovt, at så er der nogen, der ikke. Det må de være. Jeg ved ikke, om det er officer, som det gør. Man kan ikke få lige, hvem der er. Du vil om, at spørge, hvem der er. Jamen, jeg er da ligeglad med, hvem der indforretter mig. Jeg er jo ikke klar over, at... Jamen, de sagde på førermødet, at hvis det var helt galt, så må vi læse ud her, ikke også? Men er det her det, de kalder depot, eller hvad? Jamen, så er det der galt. Det er også mig, der er depot, bare her. Ja, men det er mig, der... Jamen, jeg har ikke... Men altså, det er værd at flage på det her, og det er det, og så laver far, ikke? Jamen, altså, det er helt sikkert, at plejelejen er gået på den, der var risiko for, at den ville brække sig derude på vanen, og der er olie over det hele. Ja, men det er helt ligeglad, at de er fuldstændig ligeglade med, at det er sikkert, at det er sikkert. Hvad? Betaler I den bøde der? Det er så vigtigt, at vi kan løbe bøde, ja. Nå. Men jeg skal heldigvis ikke køre mere, så hvad tror du, der? Hvad tror du, der sker? Jamen kører de helt ned, eller kører de bare ned og holde her? Nej, jeg venter jo til, ja. Ja, det er det.
Jamen jeg troede... Det er jo fordi, vi holdt noget her. Men altså, jeg er ligeglad, så måtte vi os bare sammen til Longtime og sige, at de sagde nej til før med. Men vi måtte godt køre herud, hvis vi ikke kunne komme videre, for ikke at holde os bag det hele, og for at vi holder tidsplanen. Men det er nok ikke kørt. Jamen, jeg betaler ikke. Altså, hvad vil de så gøre? Vil de så sende os en regning, og så sende os den kasse? Hvis du ikke betaler, så bliver du udlukket. Hvis du ikke skal køre alligevel, så kan du lige meget ikke. Okay. Så det er ikke sådan, at man kommer til at hænge med noget bag det? Det er fandme ærgerligt. Vi er lov til at skulle tage en førsteplads i vores plads, og så... Hvad har du gjort? Har du banket af lejre i? Ja, der måtte mange lejre. Nu må vi se, om der kan køre derned. Ja, det kan vel køre hjem til bilen. Eller hjem til depot. Så er vi bare færdige for i dag. Ja, der var nejlig omstændighed. Vi skal hjem og have en anden hest inden jo. Så er der ikke sikkert, at vi kommer ud og køber hjulene, drenge. Jeg troede faktisk, det her det var fint, når vi kørte sådan. Altså, det er... Så må det jo komme med nogle bedre informationer her. Fandme ærgerligt. Ej, hvor er det ærgerligt, mand. Det fik jeg mig godt video indtil nu. Jeg havde håbet på at skubbe ham med medaljer, men det er da... Hva? Jeg havde håbet på at skubbe ham med medaljer, men det skal jeg altså ikke. Jeg vil ikke gennemføre. Forbandet lort, mand. Det gik kraftedeme så godt. Den kørte så pissegodt, den bil. Det var helt vildt.